Kasper er 52 år og bor i Slagelse på første sal i en lille lejlighed. Kasper har taget uddannelsen som murer og var færdiguddannet som 21-årig. Han har arbejdet som murer i hele sit arbejdsliv og har i sin fritid dyrket fodbold på højt plan. Han nød at komme ud, være en del af et hold og møde nye mennesker. Grundet hans passion for fodbold har Kasper siden sine unge dage haft en god fysisk form. Kasper har ingen sygdomshistorie og fungerede indtil for et år siden som en rask, glad og sund mand. Kasper var uheldigvis med i en bilulykke for et år siden, hvor knoglerne i hans højre skinneben blev knust. Lægerne vurderede, at benet ikke kunne reddes, og han fik derfor en krudsamputering. En krudsamputering er en amputation fra knæet og ned. Kasper har efter ulykken givet udtryk for, at han ønsker, at hans liv skal være som så vidt muligt som før. Dog har Kasper efter operationen fået nogle psykiske problemer, og han oplever, at han har svært ved at se, hvordan han skal komme videre. Han kan ikke deltage i hans aktiviteter på samme måde som før, og han føler derved ikke den samme form for sammenhold. Han føler sig ensom i forhold til, hvor social han var førhen. En del af hans identitet er blevet taget fra ham, da der er blevet sat en stopper for hans arbejdsliv, og han ikke kan dyrke sin fritidsinteresse. Kasper har valgt at få lavet en protese, der skal erstatte hans ben. Han har efter operationen ventet på, at hævelsen er faldet og såret er helet. Herefter har han gået med en elastisk forbinding, som han af sygehuset er blevet selvlært til at påføre. Vi har udformet et træningsprogram, der passer til Kaspers behov og ressourcer, så han kan få hans livskvalitet igen og leve hans liv. En amputation er en kirurgisk fjernelse af en legemsdel. Hvert år får ca. 2.000 personer amputeret et ben. Når der fjernes en større legemsdel på overkroppen, som f.eks. en arm, kaldes det en overekstremitetsamputation. Og hvis der fjernes en større legemsdel på underkroppen, så kaldes det en underekstremitetsamputation. Formålet med en amputation er, at patienten genvinder sin førlighed eller oplever færre smerter, alt efter grunden til amputationen.
You want to start with lateral lunges. As you get stronger, you'll be able to step out further and further. These explosive movements will develop your entire leg. You're going to label each piece of tape with a number. You will have someone call out numbers at random and you have to step to them in the order that they are called. Watch Joe as I'm running through the drill. 3, 2, 1. 3, 2, 3, 2. With these numbers called at random, it prepares you for random balance checks that you're going to have. It's also a great workout. That's our body. Punch, punch, rotate, punch. Punch across our opposite shoulder. Squat, reach, squat and reach. Good posture. Uppercut, raise that knee up. Pull those arms down. Good. Opposite leg, switch legs. March it out. Jump ropes. X, good. Up, good. Keep going. If you're seated, bring those arms up to the side. Good, good form, good posture. Get those legs out, move those hips. Skiers. Alternating arms. Reach those arms out. Kick those legs out. Keep going. Now doing jump squats. Hvad? Det knirker. Jeg rykker bare. Det går meget lang tid imellem. Nå, så er det anden en. Jeg kæft, hvor I dårlig. Som en kvalitet. Saturday, what a day, grooving all week with you. These days are ours.
all over this land. Nøglen til at finde styrken i alt er jo at sætte sig et mål. Koncentration på. Ja, det ser godt ud. Give it to me. Give it to me. Ja. Overekskrementals under amputeret ben. Når der fjerdes